Hej, jeg hedder Victor, og jeg skal tale om Babettes gæstebud, som er en af Karen Blixens værker. Babettes gæstebud tager plads i Berlevåg og følger Martine og Filippa, som er provstens døtre. Der hører man også om Babette, som er deres franske stuepige. Der kommer man så tilbage i tiden og hører om forløbet til, hvordan Babette kom til dem, hvordan de forskellige personer har gjort, at Babette simpelthen rejste til dem. Og det gør de igennem Achille Papin, som møder datteren Filippa. Og så sender han Babette til dem, fordi han mener, at det er de bedste personer, de mest godhjertede personer, han kendte. Så han sender Babette dertil. Babette bliver deres stuepige uden løn eller noget, hun vil ikke have noget for det, og laver deres mad. Og så er det, at Martine og Filippa inviterer til en kæmpestor fest, for at hylde deres far, provstens 100-årsdag. Hvor Babette så tager og laver et måltid med nogle penge, hun vandt i lotto. Til sidst i fortællingen, der hører man så om middagen, som de havde, hvor alle elskede hinanden igen, og kærligheden virkelig blomstrede igen. Og hvordan Babette ikke havde tænkt sig at rejse igen, selvom hun havde fået en masse penge og det, fordi hun havde ikke rigtig noget at rejse tilbage til i Frankrig. Der er flere vigtige personer igennem fortællingen. Der er Lorens Løvenholm, som kommer til byen meget ung og ændrer sig en hel del faktisk igennem historien, men man hører ikke meget om det. Man hører, at han ser Martine, datteren, og bliver så forvirret og synes, hun er så gudskøn, han ikke kan være i sig selv, og han kan ikke rigtig være i nærheden af hende, fordi han kan ikke rigtig tale med hende, han ved ikke, hvad han skal sige, han kan ikke finde ord. Han rejser så væk igen og bliver senere general, hvor han er endnu mere, han føler sig endnu mere sikker på, hvad han vil, og han er mere klar på det. Og han siger, at i de 30 år, han havde været væk fra Martine, havde han ikke gjort andet end tænke på hende. Der er også Achille Papin, som er vigtig i forhandlingen, som er en fransk, operasanger. Han er med til at sørge for, at Babette kommer til Filippa, og sørge for, at de kan kende hinanden, og at der er nogen, han kan sende Babette til. Han er også vigtig for Filippas historie, fordi at hun bliver usikker på mange ting på grund af et kys, han gør. Martine og Filippa er to søstre af provsten, som er meget smuk. Vi hører også om Babette, som er deres franske stuepige, som engang arbejdede på Café Oncle, en fransk meget kendt restaurant, som er meget vigtig for fortællingen. Der er også, nogle forskellige konflikter, der sker igennem bogen. For eksempel med, at hun havde vundet 10.000 francs, fordi at det ville måske gøre, at hun ville flytte væk. Det kunne skabe problemer. Og det var farligt for Martine og Filippa. Og der var også de to søstre, der talte skidt om hinanden, som forklarede lidt temaet til fortællingen, som er kærlighed. Den kører rigtig, rigtig meget på kærlighed, fortællingen. Og det ser man gennem det hele, hvordan næste kærlighed igennem Gud og sådan noget er med til hinanden, og hvordan at kærligheden imellem Achilles og Filippa
er med til at sørge for, at Babette kommer til Frankrig, eller ikke Frankrig, til Norge og Berlevåg, og hvordan at hele provstens menighed ligesom mister den kærlighed, efter provsten dør og forlader menigheden, men så igen, når de kommer til den middag, samles under den kærlighed, som igennem maden de får, og mindes alle de gode minder, de havde. De mindes ikke maden, men alle de gode minder. Det var min beskrivelse af Babettes gæstebud.